skal være slut med lappeløsninger. Nu må der ske noget nyt, eftersom det tydeligvis ikke virker at indføre flere og flere regler. Nej tak til lænker og ja tak til friheden til at tænke selv. Det gælder alle. Derfor er indvandrere meget velkomne i landet, så frem de selv sørger for at tage den danske kultur til sig. Jeg vil afskaffe asylcenter og lade indvandrerne være i Danmark under samme vilkår som danskerne, og lade dem få ansvar for deres egen tilværelse. Vi skal lære at kommunikere verden over. Globaliseringen står vores hjerter meget nært, derfor mener vi, det er vigtigt. Vi vil have euroen til Danmark og gå ind for frie grænser. Vi vægter friheden meget højt, derfor mener vi, at topskatten skal væk, og alle skal betale 45% i skat. Det vil skabe mere luft til virksomhederne og reducere arbejdsløsheden. Vi tager fat om problemerne der, hvor de starter. Derfor har vi et lovforslag, der vedrører kriminaliteten. I stedet for at fængsle forbrydere, mener vi, at problemet ligger i opvæksten. Derfor skal alle nybagte forældre tale med en psykolog og oplyse deres indtægt for at få myndighederne over deres barn. Dette vil betyde, at børnene får en sikker opvækst, mere tryghed og mere orden. Uddannelse mener vi er vigtigt for at få vækst i et samfund. Det er en af grundene til, at vi beholder SU'en for de hjemmeboende og hæver den for de udeboende. Alt for mange skilter med deres religion og påvirker andre til at skifte religion. Religion er en rigtig positiv ting, men bør holdes privat. Derfor skal det være slut med at reklamere for sin tro. Kristendommen i folkeskolen skal derfor også afskaffes og erstattes med religionforståelse, så man får et bredere kendskab til de mange trosretninger. Det er ikke acceptabelt at påtvinge andre en religion. Vi vægter friheden meget højt. Nova betyder nytænkning.